trænger til at snakke. Ikke tale, bare snakke. Skal det så vanskelig sparke. Skal det så vanskelig sparke. Yeah. Jeg ventes nu hjem. Jeg rækker samlet ud. Stopper op af en fast bil med en jydekrog. Jeg ved bare på en smøg. Han sagde, så bare ryge til parken. Indtil han så mit tøj, så hvad er det, der skete med det? Jeg svarede, den er stort som brisen, fordi det farver uret tøj, det højere. For jeg trænger til at snakke, ikke tale, bare snakke. Man gør det, hvis du valgte sparke. Man gør det, hvis du valgte sparke. Yeah. Jeg kom hjem, og jeg gik op i min seng. Næste morgen sagde min mor, hvad laver du nu her? Hvordan gør du? Nå, så sagde min mor, hvorfor er det så svært? Hvorfor er det så kæft? Så sagde jeg til min mor, jeg trænger til at snakke. Ikke tale, bare snakke. Så man gør det, hvis vi valgte i bakke. Kan vi synge?